og informere dem om togtider og så videre. Og følge toget over vejen, for det er jo to ubevogtede jernbaneoverskæringer. Så der er sådan set ting skiftsporet og der er togføreren også. Konduktøren triller denne sommeren på mere end 100 år gamle skinner. Den helt gamle yndling, bjergbanen, kan ikke ryste den unge gymnasieliv af sig. Nå, Brian, men han er så værende, så han er meget interessant på toget. Jeg har ikke. Hvad skal det sige? Han er, hvad skal vi sige, jernbanetorvet. Prøv lige at fortælle mig, hvad du ved om det tog, du kører rundt i her. Jamen, det er jo bygget i 59, og det er bygget af Sverige til de svenske hovedbaner. Det står til at kan køre 110 km i timen, så det kan jo køre meget stærkere end alle vores andre. Jo, symptomerne på jernbanetossethed har lærlingen godt nok. Men den sygdom har også ramt lokomotivføreren. Han har været på skinner i 28 år. Han var med, da vognene kun fragtede gods fra stationen ned til havnen. I dag er han glad for at have sommergæster med ombord. Ja, det er nogle dejlige mennesker, vi kører med jo. Og det er jo ikke samme publikum, som når vi kører i ordinære tog. Det er sådan lidt tilfreds, og det får ellers tak for turen. For børn er billetten guld værd. Bjergbanen nærmest suger dem ombord. De små passagerer bliver gerne inviteret ind frem til et kig gennem forruden og et besøg hos lokomotivføreren. Elsker kigud. Hvad får du øje på, Johan? Jeg får øje på de store træer. Som der er sjove. Hvad kan du se herfra? Jeg kan se noget gas. Turen med bjergbanen tager 10 minutter. Toget kører nemlig ikke mere end 10 km i timen. Det kunne gøres lige så hurtigt i barnevogn, men sådan vil børn det ikke. Vi kan ikke gå ned i byen uden at vi skal løbe bjergbanen hjem. Så det er vi nødt til. Flokken her er togveteraner. Derfor havde de også kun ét svar på journalistens spørgsmål. Hvordan kender du det tog? Hvad laver en sådan herhjemme i toget? Så står jeg oppe i vinduet. Hvad siger I så til konduktøren derinde? Ja, små som store i den bil kan sagtens blive enige om, at de er vilde med deres tog.